Ja, velkommen til episode 2 Det var godt, du står lige foran kameraet. Det er lige meget. Er det her? Ja. Ui. Ja. Vi venter bare på, at vi kan komme i gang. Godt sagt, Søren. Godt sagt. Ja, jeg synes, jeg er dygtig. Ja. Du er ved at få fat på de der introer der. Hvad? Er du begyndt at filme? Jeg tror Ja. kun, du øver. Nej. For satan. Ikke igen. Men ved du hvad? Du klarede det sgu fint. Kiss my ass. Nej, det har vi ikke lyst til. Sådan. Og Søren han sidder ikke på sin egen. Jeg sidder stadigvæk på Julens storesøsters. Jeps. Jeg har stadig ikke fået min egen. Min mor mener, at jeg er uansvarlig til at få en. Ej, det er bare, hun tør ikke købe ting. Hun tør ikke at købe over nettet. Men er Det er sandheden. det er helt Men det er rigtigt. sgu en dejlig skid. Okay, så er vi Jeg beholder mig over i et hjørne igen. Ja, kom. Så vinder jeg. Vi går For satan, er de skorpioner, der er med? Nej, det er stadig æderkopper. Det er æderkopper. Prøv. Jeg kan bare huske sidste gang, vi spillede, altså øvede den her, hvor vi havde en æderkop med en, hvad det hedder, bueskytte på. Eller Nå, slet. ja. Det var faktisk pænt De irriterende. er faktisk vildt nederen sådan nogle spider jockey. Ja. Se lige, jeg hvad der ligger mangler. øverst. Jeg har bare overhovedet kun fået et. På grund af, at jeg bliver killstreak. Killstreak. Jeg har kun fået 2. Killstreak. Se lige, hvad der ligger øverst. Ja, jamen, jeg er ikke død endnu. Det er en ny rekord. Jeg Fucking killstreak. Jeg plejer at dø efter anden runde. Fuck, jeg er en creeper efter mig. Jo! Der er en creeper efter mig. Og så, Nej, den er eksploderet. så kommer der en lige bagefter dig. Og så sådan, charge creepers, de er fucking nøjeren dem her. De er mega nøjeren. Explode. Fuck, de er nøjeren dem her. Nej, er du ved? Jeg er ikke død endnu. Ny rekord. Nej. Jeg er død endnu. Og du har ikke engang brugt din healing. Ny rekord. Jeg tror, jeg har brugt dem alle på en gang. Hvad kan man godt få lave i de her flasker? Jeg er faktisk den eneste, der tilbage sammen med en. Ja. Dræb den, så. Nå, Død svin! jeg ved fucking ikke, hvad jeg skal lave. Bare hæb på mig. Spectate. Jeg ligger på første. Jeg har fået 6 kills. Dræb ham derovre, fordi så bliver jeg glad. Okay, den har jeg aldrig set før. Det er et wither skeleton. Han er irriterende ham der. Og så dræb den. Yes. Så er det. Se lige, hvad der ligger øverst. Det gør jeg. Det gør sådan. Fuck. Den har Der er en heks efter mig. Nej. Nej. Det var bare den der den der. Hvis Lulu hun vinder, så dør jeg. En slui. Nej, de er så irriterende. Og det Ej, der lad nu være. silverfish og Og jeg har ikke flere liv for satan. du har et halvt liv. Dræb Lulu. Jeg vil ikke dø. Dræb Louis. Dræb Louis. Hvor er han? Ej ja. Fuck, jeg har en slime efter mig. Pisse nederen. Så døde han. Hvorfor er hele flokken efter mig? Fuck, han er irriterende. Han brændte sgu. Nej, du er ikke ham. Jeg står bare og slår. Bare sådan, håber på, at jeg rammer dem. Det er godt, Søren. Det er godt. For satan, han må ikke føre. Han brænder dem sgu ihjel. Han får dem ind i lavaen. For satan. Og du må helst ikke røre lavaen. Satan, han er god, mand. Nej, det er et slut. Nej! Pis! Nej! Og jeg kom på en anden plads. Skriv MA lige. Nej, vi vil gerne lige se, hvem der vinder. Eller hvor god han... Nå. Du er giftet. Venter du på mig? Ja. Skal vi så til turen?
Den tror jeg, vi er gode nok til nu. Hvor? Fuck. M-A. Leaf. Og no leaf. Skal vi ikke tage... Tager vi toren igen nu? Ja, toren. Hvad skal vi gøre nu? Night. Night. Knight igen. Ja. En knight. En Hvad med knight. tank? Men han var ikke så god. Men han har godt nok mere liv. Ja, vi tager tank. En tank har sådan mere armor, så Ja. han har nok ikke så svært. Han har nok heller ikke... Det bliver nok også sværere at få os noget miste liv nu. Ja. Så det er på tank. Altså, Altså tanken, det er jo også bare den, der sådan kommer, I'm gonna fuck it up. And I'm gonna fuck it up. det er vist det sidste game, og så er denne episode slut. Yep. Når vi selv bygger, så skal det nok blive nok lidt længere. Bare en time. cirka. Når vi selv hvad? Når vi selv bygger. Bygger? Ja, når vi ikke spiller på server. Nå, ja. Når vi ikke sådan helt spiller på server eller et eller andet. Men det er ikke altid, vi optager, når vi er sammen. Nej. Nogle gange så optager Jon, så filmer optager Søren, jeg. så optager jeg. Jeg kommer måske til at filme noget Dragon Sing eller et eller andet. Gabe. Diablo, Team Fortress, et eller andet. Ja, Team Fortress, det er okay. Det er sådan lidt af hvert, vi spiller. Vi laver også Ask Me, hvis I er interesseret i det. Jeps. I skriver bare, hvad kommentarer, hvad I synes, vi skal lave næste episode. Og så laver vi ikke flere indtil videre. Jeg overvejer også, at vi skal lave Hvor satan, hvor hurtigt vi begyndte. Holy shit! Hvor satan. Magma Cube! Zlatan. Magma Cube! Hvor Zlatan. Zlatan! Og vi vil rigtig gerne have subscriber, hvad den hedder, College Brothers, hvis I ikke allerede har det. Han er vores idol. Idol. Og så, fuck, han er irriterende, den der baby en. Han er vores idol. Fuck, han er irriterende. Ja, nej, College Brothers sagde jeg ikke. Det var bare lige en dum spider, der var efter mig, og så en baby. Silveren, der ligger på toppen. Ja, blærerøv. Fuck, jeg har problemer med en baby zombie. Ham fucking mange problemer. Jamen, de er så pisse irriterende. Ja, de er vildt Især når de irriterende. har armor. Jeg kan godt lige se, at du har nakket et par med armor. Det er virkelig irriterende, det her. Og så har vi bare sådan en, der går og gemmer sig. Han killshealer vi helt vildt. Det er synd for ham. Altså, vi kærer ham bare. Shit. Jeg hader mine zombie. Ja! De skader vildt meget. Fuck, der er Piggy. Der er pigments. Jeg har under ham, der dør nu. Pigment. Jon, hjælp. Jeg kan nej, det var bare... Ja, jeg fik kød. Stille med, at ligger på pladsen. Jeg tror, vi skal over og hjælpe ham der. Vi er jo brødre for livet med alle herinde. Vi er jo de På en bedste måde. bros. Vi er Pink Bros. Pink Bros Rescue. Og vi elsker at nakke zombier. Kill the zombies. Cause you're gonna kill the zombies. Zombie bør. Ej, nu må de stoppe, mand. Flere Magma Cube og sådan noget. Ja, vi er også ved Ray 5. Det er okay. I forhold til, hvad dem vi spillede før. Og der kom Jon, han kom kun til Wave 3. Stød han. Og hvem var det, der kom til Wave 7? Det var vist ham her. Tror jeg. Det kan godt være, det var Wave 6. Wave Du 6. skal holde kæft nu. Ja. Du skal virkelig holde kæft. Ja. Og upgrade. Det vil Hvad? sige, at vi har fået flere healing og sådan noget. Hvad? Ja. Fedt. Fordi så kan jeg også flygte nu. No. Jamen, jeg hader det her. Så har jeg alle mulige lortedyr efter mig. Lorte dyr. Hvad er det nu, de der ildnogen, de hedder? Dem der er ligesom Magma slimes. Magma Cube. Ja, de er pisse irriterende. Ja, de er fucking irriterende. Jeg er glad bare for, når man nakker de store slimes, så de ikke spawner flere af dem. Og det Ja. samme med de der macro kill, eller hvad de hedder. Magma Cubes. Nej, nu må de stoppe. Swarm. Oh shit. Nej. Kill. Gå ind i lavaen. For jeg ligger på første plads. Oh shit. Jeg fik lige en hel flok.
Jeg har også en hel flok efter mig lige nu. Jeg kommer og hjælper. Godt flex for helvede. Teamwork. Okay, kom så. Vi er teamworker med de andre lige nu. Fuck, vi er nået langt. Det er fandme nogle gode nogen, vi er med. Det er sådan nogle kemister. Der er en her, der flygter. Fuck ham altså. Okay, nej, nu må det stoppe. Hvorfor er det kun mig, I går efter? Hjælp! Kom og hjælp mig, Søren! Det er ret sent, de siger det. Jeg hader minifolk. Kill! Døde jeg? Ja. Lige så lige da jeg drak, så døde jeg. Fuck det. Jeg er kommet til wave 9. Det er godt nok. Nu er jeg godt. Dø nu, Jon. Jeg vil gerne have dør. Så har jeg en chance. Fuck, hvor mange slag skal den der lille dreng der lige De skal have pisse mange. Kan du se, hvor jeg står henne? Jeg står inde i midten, mand. Og står og hæpper på dig. Du må hjælpe ham der i byen. Ham der kun har 3 kills. Han har mega mange zombier efter sig. Eller han havde. Hvorfor har jeg virkelig ikke? Jeg Bossen! Har du ikke fået mine beskeder? Shh! Hold kæft! Hvad er der? Holy shit, Emily! For helvede, Emily. Fuck, du er dum! Undskyld. Luk. Fik du ikke min besked, jeg sendte til dig over Skype fra min bedste veninde Skype? Nå, hende der Camilla? Ja. Jo. Jeg bedte dig at komme ind. Hvad er min computer? Nej, det var ærgerligt. Jeg spiller Minecraft. Er du Ud. Jamen, jeg skal lige se, hvem Jeg er død. Jeg er død. Jamen, jeg skal stadig se, hvem der ellers har skrevet. Holy shit, Emily! Undskyld for den ubrugende gæst. Ja. Det her, bare det... mig. Altså, Og min veninde. Emily, Ja, jeg skal det nok her, skrive. det- Jeg skal nok skrive nu. det her kommer vi bare til at klippe væk. Nej, det gør Okay, jeg. jeg skal nok skrive Det skulle da mega sjovt, det med. Jeg skal nok skrive nu. Ja, det må jeg undskylde. Det er hende. Hans kiksede storesøster. Min big hår. Hold nu kæft, Emily. Du fiser pærer. Hold nu. Så går det ud! Bare rulle det med vilje. Shit. Fuck. Bossen skal dø. Hvad? Er du kommet til boss? Ja. Er den ikke svær nok? Du er næsten. Jeg er den eneste, der prøver at nakke den lige nu. Er det en boss, det der? Ja, det Det ligger en skide der. Yes! Ja, vi bliver lige at se, hvem der dør først. Hello, hvordan kan Whetstone Walker 78 stadig leve, når han kun har 3 kills? Jeg kom helt op på 30 kills. Jeg kom kun op på 28. Det er fandme ikke godt, det her. Nå, hvem nåede så kun lige til runde 9? Hvad? Hvem nåede så kun lige til runde 9? Det var dig. Nej, det var dig. Det var mig. Det var mig, der nåede til bossen. Ja. Bossen var fandme også svær. Er det bossen, det der? Kan de ikke nakke den? Du ved godt, den, Okay, nu forstår jeg det godt. den kan skyde med ild og alt sådan noget. Den ser også rimelig svær ud at dræbe. Det. Var det den, der lige fløj der? Har de besejret den? De har besejret den. Besejrede din. Ja! Nej, den er der. Nå, den. Nej, besejrede de den. Nej, den er bare der. Fuck det. Kom. Kom. Come on. Fuck du. Det må jeg undskylde der. I don't know what baby. Come on, guys. Hvad laver du? Hvad laver du, Jon? Ah, det er din skyld, jeg er ved at falde over. Hold kæft! Skriv!
Det er din skyld, jeg er ved at falde over støvsugeren der på vej. Tillykke. Okay, vi stopper.